Spanien er arbejdsløsheden og flugt fra landet steget i en høj grad. 150.000 spaniere har forladt landet i årene 2008 til 2012, og det er ofte afrikanske og latinamerikanske immigranter, der er vendt tilbage til deres hjemland. Spanierne må nu selv tage de ufaglærte jobs, som immigranterne før har besat. Denne situation efterlader Spanien i en meget ustabil situation. De højt uddannede spaniere kan enten vælge at blive i landet og tage ufaglært job, eller også kan de søge til andre lande, hvor de rent faktisk kan bruge deres uddannelse. Do you think about moving out of Spain? Yeah. I want to go to Latin America. Yeah, we are giving some propaganda. We are of CJC, Colectivos de Jóvenes Comunistas, and we are giving information for people who want to know what is socialism and what is our project for the future in Spain, and a solution for what we think is the solution for the problem we have now in Spain. Den spanske regering har vedtaget et økonomisk lovforslag, der medfører store besparelser. Dette går i høj grad ud over landets unge, som har meget svært ved at få arbejde. Halvdelen af Spaniens unge er arbejdsløse, og flere opgiver at uddanne sig, fordi de alligevel ikke kan få arbejde. Spaniens unge er godt på vej til at blive en tabt generation på grund af økonomisk krise og massearbejdsløshed. Men eftersom landet skal spare, bliver der også færre jobs. Det fik i foråret mange af de unge til at demonstrere. Dette skete først i Madrid, hvorefter det bredte sig til de andre byer. De demonstrerede mod de forhold, de kunne.